Så kan du fortælle med dit nye drivhus nu på Baslibus. Yes. Godt. Hej Patrick! Ja. Kom Patrick. Halløj, det er mit nye drivhus, og jeg er super glad for det. Hej. Så lukker vi igen. Det er Patrick! Så må vi håbe, at han vokser hurtigere. Prøv lige at fortælle lidt om, hvordan det er blevet lavet og sådan noget. Nå, du skal lige komme ud igen. Det er Patrick. Det blev lavet af træ og gennemsigtig plastik. Det er nok ikke helt så gennemsigtigt herinde fra, men der bliver rigtig varmt herinde, hvis man bare ligger 2 eller 3 timer. Så vil man få det varmt. Hvad skal der vokse inde i drivhuset? Der skal vokse tomater og salat, og så skal der også vokse nogle rødbeder. Okay. Hvor skal det stå henne? Det skal stå nede på dyrgården, nede i min have. Og så får jeg jo se, hvordan det kommer til at blive dernede. Så du har simpelthen din egen have nede på dyrgården? Ja. Okay. Og så kan jeg lige hoppe op her engang. Hvordan får du den herned? Så kan jeg lige vise noget her. Og så har jeg sådan 3 pløkker her, som jeg slår i. Prøv lige at vise mig en pløk. En i hver ende. Den bliver så sat i hver ende hernede. Sådan en i midten og en i siden. Og så kommer der så en traktor i løbet af den her uge, eller en bil, og så skal det hentes. Okay. Super. Flot.